jeg skal lave en video her for morgenen af. Jeg var lige få jer igennem med i morgen. Jeg har fået tøj på, jeg har fået min legetøj på, så mine karpetsbukser. Og så har jeg lige sat min kat lige kommet op i min seng, fordi jeg plejer altid lige at sige godmorgen til den. Så har klokken 7, skal jeg ud og børste tænder og røde hår og det der. Ja. Så Misse, den siger også lige godmorgen til jer. Den er så syg. Men ja. Så jeg skal i hvert fald til at se på min telefon. Det vil jeg lige gøre. Her har jeg så længe. Så jeg tænker bare lige ud og børste noget tænder. Ja. Så jeg kan bare lige ud herude og børste nogle tænder. Så jeg rækker til mit outfit. Så jeg tager bare lige min tandbørste og putter noget vand på. Og lige putter noget tandpasta på. Og så får jeg lige børstet mine tænder. Og jeg kommer tilbage. Så jeg kommer tilbage, når jeg børster tænder helt. Så skal jeg lige rene mit hår. Jeg kommer tilbage, når jeg har rent mit hår. Så det var sådan her elastikker, jeg bruger for tiden. Det var sådan her. Tykke elastikker. Jeg tager bare lige en sort. Så får jeg lidt rent mit hår helt. Sådan der. Så tager vi lige elastikken hurtigt i mit hår. Lukker lige en hurtig knop med en hestehale. Så fylder vi lige noget vand i håret, så vi sådan lige kan sætte mit hår. Så tager man bare lige så ja, men de her elastikker vil jeg anbefale. Og så smører jeg altså lige det her i. Og så smører jeg lige det her i. Så det var alt for min hår i hvert fald. Jeg vil lige ind for noget. Ja. Lige nu. Lidt blush på, fordi ja. Men ja, du tænker nok, what the fuck, du står op. Og ja, det kan godt være. Men ja. Så sværer det lidt. Så ja, det var alt for min rutine. Eller alt for min morgenrutine. Så jeg vil lige kigge lidt på min telefon. Så ja, min telefon, så jeg kommer tilbage, tror jeg. Så det var alt for min rutine. Hej.